danskere på ski. Og det er det sgu ikke bedre. Det er I vidne til her, Danmark. Det er langrendsporten Gebre Haile Selassie. Jeg fandt ham ude i skoven en dag. Født naturtalent. Ligesom etiopierne, der løber på bare fødder, når de skal i skole. Så har danskeren her befundet sig i de finske skove i mere end 16 år. Og kun kørt langrend. Vi træner nu mod Vasaløbet 2012, hvor vi regner med, at han får sin helt store debut. Vi har lagt små intervaller ind i dagens træning, og så for satan, kameramanden ved at vælge. Første træning, det er at fange de lokale på ski. I kan se heroppe i baggrunden, der kører en alder cirka 75 år, men vi tror på, at vi kan nå hende. Vi tror på, at vi kan nå hende. Og, ja, præcis. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Prøv lige at lave et interval. Prøv at lave dit fineste stil. Ja. 3, 2, 1, go! Jamen, er det ikke smukt? Er det ikke smukt, Danmark? Det er fandme langrendsporten Gebre Haile Selassie. Selv Troels Bønger, the one and only, Hall of Fame og det hele, kan ikke slå det her. Jesper Karlsson, TV2 Danmark.